tættere vi kom på festivalen, jo der var nogle udfordringer, eller der var nogle situationer, som vi simpelthen ikke kunne have planlagt, som vi ikke kunne forudse, simpelthen. Og det gjorde, at og vi er også, altså selvom vi er 15 mennesker, så er det stadig så kæmpestor en festival, at 15 er heller ikke nok, kan man sige. Og 30 samarbejdspartnere. Der var rigeligt arbejde til alle, ikke? Så nogle områder som for eksempel vores eksterne kommunikation og sådan noget, og det fik vi også kritik for lokalt, at vi ikke var til stede nok i den lokale presse og i lokale medier. Og det var blandt andet et resultat af, at vi havde der skete nogle ting i de sidste par måneder op til festivalen, hvor vi virkelig var sådan nødt til at koncentrere os. Okay, hvad skal vi koncentrere os om nu? Vi var nødt til at vælge at sige, er det ekstern kommunikation? Er det at sikre, at programmet kommer til at køre gnidningsløst? Er det at få alle 8 teknikere til Nuuk, så vi faktisk kan løfte hele programmet rent teknisk? Og der tog vi nogle hårde beslutninger, simpelthen at gik ind og var sådan, jamen det er vigtigst, at når vi siger, at vi skal være en nordisk mødesplads for kunst og kultur, så skal programmet have al vores opmærksomhed simpelthen. Jo, vi havde også gjort rigtig meget arbejde, men vi kunne helt sikkert have gjort mere på sådan et område, for eksempel, som lokal pressekontakt. Til næste gang, der skal vi helt sikkert have nogen, som har kommunikation som deres eneste opgave i Nuuk Nordisk. Det har hele tiden været sådan en post, som har været lidt delt mellem andre, eller den person, som sidder med det, skulle også lave noget andet. Og, så det tager vi helt sikkert med, at vi skal have en, der sådan er super fokuseret på at markedsføre festivalen. Både i Grønland, men også rigtig meget ude i Norden. Vi havde en PR-agent i Sverige, som lavede rigtig meget nordisk kommunikation for os, og det fungerede faktisk ret godt.
Og det skal vi bare fokusere på at have næste gang lokalt i Grønland også. Suutakarnarluti uqalittuaqalarusiullerma uyammit tayat uku imaattumik umimanassuiningaanni tauqernertusoqqarningaanni nannukuki ukusinneri tuttu nassuiningaannerpa ukua spesialiulaarput nuannaraneqartut ananameeqaq taa inuitsitut atisaqarpu una piniartorsua nannu qarliineqarlit taaqaavani uumasulersortarpak una nannuniaqua taukua umimmaanassuiningaannerput una tuurimiutu atisaqarpu tunuanippo nano tawa ulu atorsinnau piimangaanni ipissariarlu assilluarumarpakka taa uksinneri annertuneri umimaanas aasalloqi tuttunassuiningaannerpu taava ukua aarrutuuaavi sen pulaartullu nammine isumassarsiorniartarpunga sapingisamik алла ассигинаверсаарлунг нассаарниартарпун ассигиннаёрпу апеққутаасарпоқану қиперо тигиниарнерлу има аннертууми қиперуккат сивисунерусар илаатигунаммини уяртуисарпунга налунгисақалерникуангамаама нассуутеқартарту са амерланерит саналуттарфимаорнингуллут туниниаасарпу тас налунгиларпи лулиссаттулернеқарфиссуус текорнариссат кану писи суқартарпа илаана малуннартарпу ингасарпу тимисартум тикитту аасаанерани тааккуунерусарпу тас укиунааллуу таамааллун уна саммисақ ааллуттарпу таа на массакку аатта мисиливум ситсими унитситтаралуарпаа саналунна таамассакку сапингисами укиунаалиарсаассуа нотисаперингитсориккану аллаққам қанга тамаккулерисалагама 2006-ми аллартиппум тас намминеқ сиуллерми қалипаане мисиликкалуарпара соқутингалугу акаhi нуаннаарторунерми кисианни атортут пенсили аторналориаракки унитсиппара таа пингиннаасара сунаанерсу мисилеқарпара туттунассуинул писсарсериарама атортуссаллу минингитторусунгилаа парси свинсин илинниартиммага саналуннерми Ja. Det kan jeg også sagt. Det er god. Ja. Bum. Ja, fik godt. Nå, du fik ikke med. desværre prøv lige gøre det en gang til Jeg klarede den. Ja. Ej, junge lak. Så er det nok den, jeg skal have, er det ikke det? Kort logo. Suulugu. Uku. Uku. Kassamisoor pinguarisarsimasasi meeraallusi. Aina pinguarput. Meeraallu ataasigaluat salattaavisiu atlam pinguaqangila alagaq taamateqarpoq. Tas una eqqoriassaauq putua
oqitsunguugam ila taavalu imaat eqqoominartuutuni aama martun pudunima sanalarpuga aamakku makkua ila tuttup niaqwaningaanni tanakka alutoraa taak norskimaani tut assorsuanuannarput aamakua aamma ataatassanaasortagai taawa ila imaat massak aamsanasa sulatortarpa aammu atuarpipa amigaatiisorpaat nuliama sanaavi aamma ingerlalluartittarpaat alutoraluitlu kalatnaningaan uagumaani kalaattit nunaanni pigaartittaak pitsaanerisaluarpoq umiarsuarsuutik ikkaagan taamettuni tuliaviilaartatsalluut ana aamma sanami ilaat pulaartut aamakua tas kisian uanaluakka sanaarialuartuut nuliam kisimu tanungilai takkua ilaa nuannersoruussuusorpu vitilitsaviu ja ja så kan du runde den ilaa eqqussavat ja Det var hurtigt. ja fik går i det er dejligt og der er også med 2 huller Hvad så godt? 100 100. Vil du have sådan en? Skal vi have den? Skal vi se, om vi har en hund? 100 Vox Aras kom til os selv. De er et mandskor på 30 mænd fra Danmark, som alle sammen er professionelle sangere, og de har turneret i hele verden nærmest. De har været i Kina og rundt omkring i Norden og i Tyskland og alle mulige steder og sunget koncerter. Super top notch, ikke også? De er virkelig cool og dygtige. Men de kom til os selv og sagde, at vi har gerne ville til Grønland i mange år. Kan vi ikke komme lidt hos jer? Og så tænkte vi sådan, okay, 30 mennesker på én gang, ikke også? Det er virkelig, det er mange flybilletter, og det er mange sovepladser, det er mange alt muligt. Men de var sådan, nej, det sørger vi selv for, alt sammen. Vi vil bare rigtig gerne til Grønland og synge på jeres festival. What shall we do with a drunken sailor? What shall we do with a drunken sailor? What shall we do with a drunken sailor? Early in the morning, way hey and up she rises, way hey and up she rises, way hey and up she rises. Early in the morning, put him in a lump until he's sober. Put him in a lump until he's sober. Put him in a lump until he's sober. Early in the morning. Way hey and up she rises, way hey and up she rises, way hey and up she rises early in the morning. Pull out the plug and wait him all over. Pull out the plug and wait him all over. Pull out the plug and wait him all over. Way hey and up she rises, way hey and up she rises, way hey and up she rises early in the morning. Running,